Så hele projektet omhandlede Aarhus Festuge. Så jeg startede egentlig bare med sådan at kortlægge, hvad festugen den gik ud på. Det er noget med at have det sjovt og spise god mad og lytte til noget musik og bare sådan hænge ud. Og så læste jeg meget i bogen af Jan Gehl, Livet med en pusne. Og fandt ud af, at altså, når man, hvordan man sådan opfører sig i sociale sammenhæng, man danner sit sådan, cirkler, og sådan, de offentlige omgivelser er nærmest blevet sådan, som en dagligstue. Folk de sådan, hænger og slænger sig, og ja, så jeg vil egentlig gerne, jeg fandt frem til, at jeg gerne vil lave et sådan fleksibelt møbel, som kunne tilpasse sig forskellige menneskers behov. Jamen, nu er jeg i Milano i praktik hos et designfirma, der hedder Arabeschi di Latte. Og de arbejder med food design og noget grafisk design og også lidt produktdesign. Mit største talent er nok, at, at jeg er så nysgerrig, at jeg hele tiden altså nærmest vil gå videre og videre og arbejder meget sådan selvstændigt. Min største drøm som designer er, at, jamen, at jeg står op hver dag og stadigvæk elsker at designe, og at jeg bare kan blive ved, og at jeg elsker mit job. Og det kunne da også være meget fedt at blive et kendt navn i Danmark eller udlandet. Jeg tror, jeg er blevet nomineret til den her pris, fordi jeg ved siden af mit studie siger ja til rigtig mange ting og har været med i mange konkurrencer og andre frivillige projekter. Jeg kan simpelthen ikke sige nej. ja. Jeg har bare lyst til at blive bedre hele tiden og inden for alle mulige forskellige felter inden for design.